Så er vi i Tesla ved Ribe. Vi skal ud og køre Tesla Full Self-Driving. Vi skal først lige ud fra parkeringspladsen hernede. Der var en bagvej, vi kom ind et andet sted her. Kommer et par rundkørsler, så prøver vi at køre ud til nogle lidt mindre veje, og forhåbentlig kan vi nå at slutte af inde ved Domkirken et sted og se, hvordan den klarer de her brosten, der er hernede. Kommer lige et par fodgængere herover til højre, vi skal udenom. Når I kan se skærmen, så er det altså, når der er den blå pil herhen, eller blå bjælke foran bilen, så er det altså det selvkørende system, der er i gang. Kommer den første rundkørsel her. Vi venter på en lille Toyota her. Kører straks efter. Så er der direkte sol. Jeg håber lidt på, at vi kan få noget af det der solkørsel der, se hvor godt den gør det. Autopiloten er ikke sådan super tilfreds, når solen den står lige ind på kameraet. Der har vi rundkørsel mere her, der kommer ikke nogen fra venstre, så vi fortsætter bare med. Og stadigvæk stille og rolig acceleration herude af rundkørslen. Så kommer vi til sådan et pilleanlæg på midten her, hvor vi skal til venstre. Og bilen bremser stille og roligt ned. Der er allerede en bil ude i midten af vejen her. Og der kommer også en bil i høj fart, så vi venter lidt her. Der kommer 2 biler, og så ser det ud til at være helt frit. Og den kører også nogenlunde med det samme her. Kommer vi med til en landevej her, hvor vi starter med at have lidt striber, både i midten og ude i siden. Og så skulle den gerne ende i, at striberne forsvinder en lille smule. Hastighedsgrænsen er 80, men vi holder også på fint på 65. Der er meget snoede veje her. Jernbane, overskæring her. Og vi er næsten op på 80. Og der er i hvert fald ikke længere striber ud til højre for vejen, der er kun i midten nu. Og solen den blænder allerede mine øjne. Kommer der et par humpler. Jeg ved ikke, om det er humplerne, bilen reagerer på, eller om det er et vejsving. Der er også en by, der starter her. Det reagerede den i hvert fald på rigtig tidligt. Så lidt skiftende skygger og sol her til bilen. Jeg synes stadigvæk, den kører en lille smule til højre. Lige mærkeligt humple herude, hvor vejen den er lidt gået i stykker ude til højre. Så er det nu, hvor at striberne de forsvinder. Vi skal lige interagere lidt med Audi'en her. Her vil jeg nok selv vælge at køre en lille smule med ind på midten og være klar til at komme over til højre, hvis det var efter min smag. Så tror jeg også, vi nærmer os første destination her.
så har vi solen lige i ansigtet. Jeg ved ikke om kameraet overhovedet kan fange det her. Det var første destination her. Hold op, den har set bedre dage i huset her. Okay. Så ender den nok med at parkere her et sted. Den tager indkørslen. Den er rigtig fint. Sådan, jeg er helt ind på græsset også. Sådan, så generer vi ikke nogen. Og så parkerer den sig selv her. Dut. Så er vi på vej ud fra vores lille detur. Vi laver faktisk lige en enkelt. Klarede den rigtig fint. En form for trepunktsvending. Vi lige skal ud af den sjove grusvej her. Og vi kører til venstre. Der er fri fra højre. Der er også fri fra venstre af. Og så skal vi igennem sådan en lille form for bygade, landsbygade herude. Midt i ingenting. Der er en bil med anhænger. Kommer vi hen til her. Og igen har bilen fornuftig hastighed igennem de små veje her. Smule til højre, synes jeg nok. Jeg kan lige så godt bare køre lidt mere i midten på de her veje her. Hastigheden er 80 igen. Kommer der en bil, vi skal udenom her. Der er lige plads til 2 biler, men det er heller ikke mere. Flyttede sig lige 5 cm til højre og så tilbage igen i normalt spor her. Og så kommer vi tilbage til hovedvejen. Og vi kan se på skiltet her, der er åbenbart cykler fra begge sider. Der er jo simpelthen fri fra begge sider, så der er jo ikke noget problem her. Kører bare afsted. Vi kørte lidt på landevej her uden problemer. Så var der lige en 60 km/t skilt. Bilen den reagerede på, inden vi kom til skiltet. Hvilket jo også er noget, autopiloten bestemt ikke er så glad for. Så det er dejligt at se, at den ligesom reagerer på det. Og så ligger anden destination åbenbart herinde i sådan en sjov hestesko. Jeg vil se her, om bilen den kommer fint op over. Kørt pænt frem, så den ikke kommer ind over kantstenen. Og så er det simpelthen sådan en lille hestesko, der er nogen, der har bygget en masse hus i her i Ribe. Og den holder bare her. Også meget fint. Den lige kører lidt til side. Jeg ved ikke, om folk kan komme forbi os her, men vi kører med det samme igen. Så kører vi videre herudfra. Vi har sat en destination ind til Domkirken. Jeg har sol lige i hovedet. Det går ud fra bilen også har. Men så kommer vi bag skyggen fra husene her. Og igen fornuftig hastighed herinde. Der er nok ikke nogen officiel hastighedsgrænse her, men 20 det går lige. Der er lige et juletræ herovre til højre. Klarer vi også fint. En lille smule snæver udgang her. Se hvordan der ser ud til, der er en cykelsti, vi skal ud på. Og tager vi igen meget stille. Der var en bil langt væk. Jeg tror ikke han nåede hen til os, så det var ikke noget problem.
Igen kan jeg lige mærke de her riste, vi har herude til højre. Den tager lige kanten af dem. Dejligt at se, at den ikke reagerer på cyklister og så videre, der ikke er ude på kørebanen. Det har vi ikke haft nogen problemer med. Og så har vi igen, det accelererer igen, inden vi når byskiltet. Og så tager den lige det sidste par kilometer i timen herinde, efter byskiltet. Så blev det grønt her. Vi kommer ud på sådan en dobbeltsporet en her, og kommer ind i en rundkørsel, kan jeg se på navigationen. Vi har solen lige i hovedet. Kameraet har lidt svært ved at klare solen her. For fint flettet til venstre, så vi kan komme ind i rundkørslen. Beklager kameraet, den ser vist ikke rigtig noget her. Kommer et par biler foran os i rundkørslen. Vi har... Hvor er det solen? Jeg kan ikke nå at se. Vi er hoppet ud af full self-driving. Jeg ved ikke, om det var solen, eller hvad det var, den bippede. Så er der endnu en rundkørsel her. Og det ser ud til, at vi får lov til at få en helt frisk indgang her. Der var ikke nogen biler. Der kommer lige en bil, der kører lidt ud foran os her, lidt midt i det hele. Vi kører stille og roligt frem. Jeg tror, der er grønt. Det er svært at se fra solen. Bilen kunne godt se, der var grønt. Så kan jeg se på GPS'en, at der kommer en rundkørsel lige herhen igen. Så er det vist de helt gamle gader, vi kommer ind i efterfølgende. Så kommer den lille rundkørsel her. Og der er igen fuldstændig fri fra venstre af. Og det blinker fint ud. Så er det brosten. Jeg kan se Audi'en foran, den kører noget mere midt på vejen, end vi gør. Kommer der den her mærkelige ting i midten, vi sådan lige skal køre udenom. Jeg ved ikke, om man kan kalde det en rundkørsel, eller hvad man vil sige, det er. Holder Teslaen lige øje med cyklisterne herovre i siden, der er de jo på vej ud foran, men så stoppede de igen. Og så er vi simpelthen inde ved Domkirken, den kommer her. Der er nogen, går ind foran bilen her, kører helt stille frem. Og der er flere. Så stopper vi lige her. Der var en, der lige trådte lidt frem, og så blev bilen lidt bange. Kører igen. Vi har Domkirken herovre. Kan I lige se den lidt her. Klarer også fint de her brede gader, hvor der i hvert fald ikke er nogen streger eller andet, der følger med rundt. Det var vist her et sted, vi havde sagt, den skulle navigere til, så den vælger en parkeringsplads her. Kommer igen rigtig fint tæt på kantsten, uden at komme helt ind over.
Så er vi på vej væk fra Domkirken. Vi har kørt lidt på brosten uden problemer, og nu har vi direkte sol. Og vi har lige en fodgænger herinde, der klarer vi fint udenom. Og jeg kan ikke rigtig se noget. Jeg tror, vi drejer til venstre her. Sådan en venter lige på en Kia Picanto her. Og så kører vi ind. Og en lille bygade her. Er det noget åløb, vi har hernede? Det må det næsten være. Kan du se noget, Lis? Ja, der er vand dernede, ja. Så har vi en Ford, der holder herude i kanten. Navigerer fint udenom ham og tilbage igen på sporet. Så kommer der en farthumpel her. Kører meget ned i fart. Den er også rimelig skarp, den her. Meget passende. Kommer der en lidt større vej her. Vi skal til venstre. Der er 2 biler fra den ene side, og der var en enkelt fra højre side, som er kørt forbi os her. Domkirken over bagved, kan man lige skimte lidt. Og vi skal med til højre, der er en lille dreng på en cykel her, som vi lige skal sikre har ikke i hvert fald ikke kød foran os. Så kommer der et meget skarpt sving her. Kører fint ned i fart, inden vi når hen til svinget. Kommer vi tilbage på brostenene fra før, og vi kan faktisk ikke se super meget rundt om her. Teslaen, den tænker, der er bare fri. Jeg ved ikke om... Kunne man godt være kommet fra? Det kunne man godt, kunne man ikke det? Den var lidt frisk, bliver der sagt på bagsædet her, det vil jeg kun give dem ret i. Der har vi helt klar forventning om, at der kommer ikke nogen fra venstre side. Og så kommer vi ud af den her lidt sjove gamle rundkørsel her. Og der kommer lige en scooter, vi skal vente på. Det ser vi også fint. Og igen fuldstændig stille og roligt. Dejligt rundt i rundkørslen. Og kommer der kommer faktisk tog. Nej, toget har været her. Så går de op der. Så vi missede lige præcis toget med et halvt minut eller noget. Togskinnerne her. Igen rigtig fint. Så går det lige ud der. Igen her sætter den pæn fart ned for farthumplen. Det er som om den godt lidt ved, hvor stejle de er her ned til 38 km/t nu, og før der var den ned til 17 på den lidt mere stejle. Og der er lige et par biler, vi skal navigere rundt om her. Igen inde på nogle små villaveje. Herhen for enden, der skal vi lave et venstre sving, efterfulgt af et højre sving med det samme. Men igen fuldstændig fint ned i fart her. Og der kommer en enkelt over fra venstre, og umiddelbart er der fuldstændig frit fra højre. Kommer både en cyklist, og der er en bil herude, der umiddelbart også ser ud til, at han gerne vil over til os. Kommer vores scootermand fra før. Og vi venter på bilen herovre. Og så er der fuldstændig fri både fra højre og venstre.
vi til Ribe Fritidscenter her. Vi har sendt søn i går på legepladsen. Han er et eller andet sted derovre. Nej, de er i hvert fald ikke i bilen, så han må være herovre et eller andet sted. Bilen vil også gerne ind og parkere, det er super. Se om den klarer det bedre end mig, fordi jeg kommer altså til at køre ind over kantstenen her for en halv times tid siden, det er ikke så godt. Eller en time siden må det være. Se, det var meget smartere end mig. Jeg holder bare her ved bussen. Så forlader vi Ribe Fritidscenter igen, og solen lige ind. Ser altså ikke ud til, at den er generet af solen her i FSD. Det havde jeg ikke set. Der var simpelthen lige mulighed for at køre ind på parkeringspladsen her bagfra. Jeg synes, det lignede en blind vej, men Tesla var godt klar over, at man bare drejer lidt mere til højre. Så har vi den her lille udkørsel, hvor jeg ramte kantstenen herover til venstre. Og jeg tror, der er fri fra venstre, og der er også fri fra højre. Så det er bare at køre ud igen. Så skal vi lige tilbage ind på vejen, det kommer den også fint. Nu kan jeg ikke se så meget til venstre, men der er fri. Hvor var han der? Ja. Så kommer vi igen til sådan en lidt større hovedvej her. Da vi kørte ud til Tesla for en times tid siden, der holdt vi bag en Ford, der bestemt ikke kunne finde ud af at køre her, på trods af, at der var fri. Det meste af tiden, de holdt og ventede på at komme forbi her. Så vi har en enkelt bil til venstre, der er en lille smule væk, og vi har også en bil til højre. Og vi venter på dem begge, bliver det så. Der kommer en bil der. Og så har vi 2 biler til højre, og så kommer der så også en ny bil fra venstre. Og nej, det er præcis ligesom tidligere. Det kan være lidt svært at se herud. Der er altså lidt blokering for venstre der, når man sidder i førersædet også. Så bliver der fri til begge sider. Så tager vi lige bakken med. Kommer der en rundkørsel her ind til et villakvarter, og bilen op der med det samme, at der er frit, da Dacia fortsætter ud af rundkørslen. Der kommer lige et hælanlæg herinde på midten, og jeg kan ikke huske, om der måske også var et par fartbump her, eller hvad det var, der var på den her gade her. Fortsætter bare ufortrøden forbi hældeanlægget. Kommer der sådan en venstre sving her, og så skal vi ind af Villavejen til højre, der kommer lige herhen. Stor fin vej. Og den fik en fin afstand til kantsten og det hele her. Kommer der en, tror der er en vejbump her med et lille hældeanlæg ude i siden. Kører meget ned i fart her. Det var en lille fin humpel. Mercedes der helt inde på midten der, det reagerer vi heller ikke på, det er fint. Der kommer en cyklist herovre. Ja, det er alle bumpene her, den har lige taget med lav fart. De er ikke så slemme, men de kan godt se voldsomt ud.
er det sidste stræk ind til Tesla. Vi har en rundkørsel tilbage og industrikvarteret. Og vi har en bil her, der lige skal ind forbi os. Og ellers så ser der fuldstændig frit ud fra højre. Og der er også fuldstændig frit fra venstre. Okay, vi venter lige på ham her. Ja, der var lige ved. Og alligevel vil køre Teslaen. Kom lige ud foran en tysker, det er helt fint. Jeg tror lige, vi gav ham et par centimeters plads der, da Mercedesen fik forenden ud i midten her. Og så er det bare på vej tilbage til Tesla. Så fik vi også prøvet brosten og en lille smule grusveje. Kører fint ind igennem porten her, der er en Tesla med blinklys på. Og kører vi lige hen til hoveddøren. Så siger vi tak for turen. Den vil herover i stedet for. Det var første gang, vi lige havde lidt ryg i rattet. Er vi heldige at få lov til at parkere, eller stopper vi her? Den stopper her.